Hej, jeg vil gerne anmelde en bar, eller tale om en bar. Det er den her. Gæstel. SES. Yeah. Jeg har købt den. Ja, der var den rigtig fin. Den kom med nogle gøbs. Og så var den bare... Jeg blev glad for den. Jeg blev glad for købet. Jeg var i det hele taget glad for den. Så ja, den har den her. Hvis I kan se det henne i. Ja. Og så er den meget bred på en måde. Og det her, det er tyndt. Og når jeg kører med min bar, så kører jeg med ODI grips og Blunt Deck, Blazer Pro hjul og Apex, Apex kuglelejer og sådan nogle picks, som jeg bare ikke lige er på lige nu. Men ja, det var min anmeldelse for i dag. Der kommer mange anmeldelser om scooting, så ja.